mineralets system til murværk og stenmønstervægge. Op til 70% besparelse. Op til 60% besparelse tid. Skønheden i naturen. Ingen frygt falden sten. Få sin endeløs palet af farver og mønstre. Mineralplasts formliners plus sten touch lighedstegn succesfuldt team. Sten touch belægning er en eksklusiv lavprismetode. At give væggene den autentiske look af natursten. De belægninger er installeret på vægge, der er støbt med formliners. I modsætning til anden belægning, er sten touch dekorative vægge, efterligne natursten og rock, og er overtruffen for deres skønhed. De har gode fysiske og mekaniske egenskaber, herunder høj mekanisk modstand, vandproofing, slidestyrke, og den samlede modstand mod enhver form for UV-stråling. Inddragelse af sten touch belægning med formliners moduler kombinerer omkostningsbesparende med den store look af natursten. Få sin endeløs palet af farver, vandbevis egenskaber, fremragende vejrbestandige egenskaber. Friendly og hurtigere installation af sammenlignede konventionelle murstens murværkvægge. Mineralplasts formliners plus sten touch lighedstegn succesfuldt team.